Laks og hummerhaler, en kalv i gorgonzola-sovs og en tiramisu. Nu er det gået cirka 10 minutter. De skider nok i bukserne derude, men antipasti, det er lavet på forhånd. Antipasto misto. Prego. Hold op. Vi starter med bresaola, med parmesan, salame parmaskinke, vitello tonnato, aubergine. Det var sgu da ikke kød. Buon appetito. Jo, tak. Det må være det kinesiske indslag, det her. Et råt forslag. Hold kæft, man. En tomatmad omringet af en hær af flæsk. Og salaten. Fuldstændig knastør. Nul af niks af den gode olivenolie. Hvor kommer kokken ind i billedet? Det smagte godt. Det ved du. Det behøver du da ikke at spørge mig om. Ja, men selvfølgelig skal jeg spørge, fordi det... Nej, det skal du da ikke. Du har da et hjerte. Du er fra Italien, det er jeg ikke. Du ved da, om det er godt. Ja. Det behøver du ikke spørge mig om. Klar på det? Ups, så blev han fornærmet. Prøv nu at høre. Regel nummer 1 i servering. Lad være med at spørge, om det smager godt. Det sætter bare gæsten i forlegenhed. Specielt hvis det ikke gør. Nu håber jeg altså, at kalven i gorgonzola-saucen kan genvinde noget respekt. Men nej. Et impotent forårsløg indhyllet i sovs. Den ret burde koste en flad 50'er, men de kræver 200. Frygtelig gorgonzola-sauce. Så er jeg mig videre til desserten. Og nu skal sønnen sagt ikke lave den samme fejl som sin far og spørge mig om, hvordan maden den smagte. Du færdig? Ja. Hvordan var det her? Hvad sagde du? Hvordan var det her? Hold nu op med at spørge mig igen. Men nu spørger jeg bare om din, ikke? Ja, en nedmål. Det var den pæne version, det her. Ja. Nu håber jeg kraftedeme, at den tiramisu, den smager, så englene synger. Det kan godt finde noget af. Du sagde... Du plader ikke Det er lige før jeg kunne være stolt af at servere den selv. Men tiramisuen var fandme også det eneste lyspunkt. Må jeg forstyrre 2 sekunder? Har du tid, Giovanni? Så jeg synes, det står skidt til. Det synes jeg. Prøv at tage en bid, hvad? Prøv at tage en bid. Hvad sjovt er der ved at spise et frisk forsløg? Antipastien. Det er en kødkarusel. Pastaen var smattet og kogt ind og klædt. Det var ikke løst og lækkert og frisk, vel? Hummerhaler, de er så store her. Det jeg fik herinde, det var krabsehaler, asparsen, skamkogt, salaten går igen i flere retterne. Det der er det fantastiske. Og der hvor jeg tror, der er håb for jer, det er tiramisuen, synes jeg smager fantastisk. Hvem har lavet tiramisuen? Det var den kok, vi ansatte i lørdag, eller i fredag, som valgte at stoppe i går. Jeg kunne selv få lyst til at servere den hos mig selv. Jeg synes, den er virkelig god. Men jeg synes, det er mega varmt. Kan I genkende noget af det her? Okay. Ja. Jeg må indrømme, jeg er ret skuffet over det, jeg har fået. Som jeg ser det her, så er Giovanni, han har været her lidt over 30 år. Det hele er blevet så hyggeligt nu. Han laver italiensk-dansk mad. Nærmere dansk-italiensk mad. Hvis han ikke ser at komme ind i kampen og få ændret ved det her, så overlever han ikke. Og det er det, der skal ske nu. Jeg forstår godt, at maden ikke smager bedre. Nan og Tulli har nærmest ikke lagt mærke til, at de er der samtidig. Der er ingen kommunikation whatsoever. Tulli går og småsnakker på italiensk, og Nan, han leger stillelagt. Råvarerne er helt håbløse. Because, you know, look like this. Look. Direkte fra glas. Men det er ikke Nans skyld. Det er Giovanni, der står for indkøb. Hvad er det, der kommer derovre? Det er ikke krabs. Jo, Hå? det er krabs. Og hvorfor skriver de hummerhaler? Fordi de lyver for jer. De lyver for mig? Ja. Nå, gå ind til Ingo.
pasta. Ja. Hvordan kører det i køkkenet? Ej, helvede. Ja. Hvorfor? Det er fordi... Måske I skulle hjælpe den. Hvad siger du? Måske I skulle hjælpe den. Ja, værsgo. Nej, I skulle hjælpe den. Jeg mener, det skulle alvorligt, det her. Far og søn fiser frem og tilbage, og deres uenighed om, hvordan tingene skal køre, smitter sgu af på hele køkkenet. Og så har Giovanni en lille ekstra overraskelse i hjernen. Chef, begge to chef. Det nu er jeg forvirret. Der er ingen leder. De render alle sammen rundt og ved ikke, hvem der skal være hvad. Hvem er chef? Begge to. Okay. Det er fordi lige før, du har sagt til mig, hvad med chef? Jeg er så bare sådan, no? Nu er det lige fundet ud af, at den ene var køkkenchef, og nu er der en ny en, der er køkkenchef. Og den er forkert, men det er begge to chef. Så de er begge to? Ja. 2 køkkenchefer. Nu rappler det. Det er komplet kaos, det her. Det er som om, de laver alting i sidste øjeblik. Ja, men det er fordi, vi kan give friske varer. Når alting står ude hele tiden, så er det jo ikke frisk. You understand? Så ja. No. Ja? Når han siger, du skal salvie io avvehiande notte ende. Un biglietto prima di questa cosa. Hvad spiser du? Priserne hænger slet ikke sammen med hvad man får på tallerkenen. Overhovedet ikke. Hvem er egentlig køkkenchef? Og hvordan skal det her køkken drives? Det kunne ikke gå mere galt, end det gør i dag. Vi går bedre i morgen, fordi i morgen vi går parat. Stop nu. At drive en restaurant handler ikke kun om at drive et køkken. Hvor mange penge har du tabt? Jeg har tabt 300.000. Og 100.000 kan du forstå. Eller du er en tysker, eller du er en sardinier. Kunne du tænke dig en gratis luksusmiddag med alt betalt? Alt du skal gøre er at gætte på, om kineseren Nan stadig arbejder på La Sosta, når Bo Bæk går helvede. Frygtelig gorgonzola-sauce. Det er ikke autentisk. Og chefkokken var bedst til at småsnakke på italiensk. I går var fuldstændig kaotisk. Maden til kaos har jeg længe set. Deres problemer. Der er ingen kommunikation i køkkenet overhovedet. Ledelsen ved ikke, hvad de vil. Det skal der rettes op på. Ny dag, ny udfordring. Ny ting. Og hvilken start på dagen. Julie havde sgu fået nok og skrevet efter 1 dags arbejde. Nu ser det sgu skidt ud. Hvad sker der? Han kom for ikke. Han kom. Han ville ikke lave, hvad vi har sagt. De siger, du skal lave tiramisu. Det er ikke mig. Det er ikke min ting, jeg skal lave. Jeg skal ikke lave tiramisu. Du skal bare købe fra Netto. Jeg siger, hallo? For Netto? Ja. Så han skrev mig? Ja, fordi jeg ville ikke lave tiramisu. Hvad siger du, Sandro? Jamen, det starter ligesom det sluttede i går. Må vi håbe på, det er... Hallo? Jeg prøver at ringe efter en kop. Hej, det... Det lyder ikke som om, der er ham. Jeg mangler... Cola. Det er noget af en hæftig start, det her. Men min plan har ikke ændret sig. De her italienere er faldet i deres egen turistfælde. Bruschettaen minder mest af alt om en dansk madkassemad. Og selvom jeg er opvokset på Amager, er jeg overbevist om, at min udgave har meget mere temperament. Hvor er Giovanni? Men det kan jo komme an på en prøve. Der. Sandro? Ja? Jeg vil gerne have, at I laver 20 af dem, som I lavede i går. Og så laver jeg 20 af min version. Yes, ciao. Bo, der kommer min ven. Selvfølgelig er han ikke uddannet kok, men jeg synes, han er en dygtig kok. Fordi jeg giver det er fantastisk. Ja, men jeg prøver at redde altid, hvad jeg kan. Sådan er det at være restauratør. Ja, og italiener. Forza Italia. Forza Italia. Det er sgu meget godt gået at finde en kok på 10 minutter. Respekt, Giovanni. Men der bliver ikke noget med at hvile på laurbær. Se du bare lave nogle projekter til mig. Og det er mig, der skal lave bruschetter. Ja. Helt ærligt, dreng. Det er bare ikke godt nok at lægge 3 skiver tomater på et brød og så i ovnen. Det er sgu for slapt, og brødet bliver knastørt hele vejen igennem. Hvis man griller det eller steger det på en pande, så bliver det både sprødt og saftigt, og så gør tomaterne mere indbydende. Hak den, vend den med lidt basilikum og et par dråber olivenolie. Der er jeres version.
Ja. Der er den, jeg synes, man burde lave. Nu hopper jeg over i metroen. Jeg tager ved med, at jeg vinder med flere længder. Hop så. Må jeg ikke have lov at byde en bruschetta? Det er din første dag. Den første vandt jeg. Ja, tag en. Den anden også. Tak. Væk. Bare en lille smule. Du spiser ikke mad. Det var det. Arrivo! Du er lige børst til det. Kom nu. Tag en. Så tabte jeg. Væk. Kom nu. Og den her tabte jeg også. Men så heller ikke flere. Ham her tager min. Og hende her også. Hvorfor valgte du at tage den? Den er mere sprød. Den er mere sprød. Okay. Må jeg byde en bruschetta? Der stående version af en bruschetta ser altså ikke indbydende ud. Det er bare det første indtryk, man får. Den så mere interessant ud. Men hvad siger de selv til min bruschetta? Må jeg byde en bruschetta? Hvorfor vælger du at tage den? Fordi den, jeg synes, den ser mere indbydende ud. Men det synes farmand ikke. Og det er problemet. Giovanni lytter ikke til sin søn. Undskyld, jeg synes, den ser mere indbydende ud. Men det smager sgu godt. Fatøj kaffe. På mange områder er mig og min far meget uenige. Uenige? Ja. Jamen, tilberedningen af maden, udsigten af maden. Og der var... Det ved jeg sgu ikke. Jeg ville måske godt have haft det så mere ud, ligesom det. Hvad siger du, Giovanni? Hvad siger du? Jeg har ikke hørt, hvad jeg står og siger og kigger på den kaffe. Du må lytte. Hvorfor er I så uenige hele tiden? Ja, fordi jeg er på gammel dag. Det er også det. Og det skal Der har du en fastpunkt søndag. Ja, det skal jeg også måske lære. Det er jeg glad for, at han siger til dig. Fordi det er en anden slags. Men jeg skal sige det til ham. Ja, selvfølgelig. Skal du ikke sige det til sammen? Det skal jeg også. Jeg hørte ikke sige det. Jeg skal høre, hvad han siger. Fortæl det. Fortæl det til ham. Ja, jeg skal høre nogle gange. Sådan. Det er jeg glad for at høre. Det er vist ikke så tit far og søn får en reel herresnak om nye tiltag i restauranten. Giovanni holder det mest for sig selv. Lytter ikke rigtigt til Sandro. Hej. Bo, velkommen. En italiensk kok til i køkkenet. Nu var fandme Giovanni har bedre held den her gang. Men hvis der er noget, jeg har lært om dem fra Støvlelandet, så er det, at de har et gå på mod uden lige. Det er fordi, vi skal videre. Der er kun én vej Frem. Avanti. Heldigvis ser det ud som om den nye kok Antonio kan sit kram. Og i dag taler de også med Nan. You make this. I make the tomato soup. Viene 18. Fresco. Basilico. Man kan sige, en stor fordel i dag, det er, at køkkenet snakker sammen. Det gjorde det ikke i går. C'è un po' di basilico fresco per caso, Sandro? Det så fejl. No, fordi ellers så bliver det kommer. Men nu er det far og søn, den er gal med. De formår igen ikke at holde styr på bestillingerne. Må jeg have lov at sige tak for i aften? Okay. Jeg har set nok i aften. Okay. Ses vi i morgen? Ja. Det er godt. Jeg er ikke på kaffe nu. De 4 suppe. Sandro, det er dig, der står og spørger, fordi jeg sagde, jeg har det. I får nu. Køkkenet er det mindste begyndt at